Der var engang en lille dreng, som hed Mathis. Han havde en storesøster, som hed Lone, og en storebror, som hed Nikolaj. Inde på lille Mathis' værelse kunne man finde alt det legetøj, som Lene og Nikolaj var vokset fra og var blevet træt af. Der var en dukkevogn og store og små dukker. Der var puslespil, en tromme og 2 kastanjetter, en blød bamse og en hård bamse, og en lille tiger uden hår på halen, og en abe, som kunne tale og nikke og klø sig, hvis hans mor satte den på hånden, og en stor traktor, og en lastbil, og 8 små biler havde Mathis også arvet efter sine store søskende. Men det var mærkeligt med Mathis. For tiden brød han sig ikke om andet end biler. Den hårde bamse kørte han med på gulvet, som om den var en bil. Dukkevognen fik sådan nogle ordentlige køreture, og Mathis brummede og dyttede. De små dukker kørte han frygtelig hårdt med, og lod dem støde sammen, så de fik mærker i panden. Lene fik så ondt af dukkerne, at hun tog dem igen og lod dem bo på en hylde i sit værelse. Der sad de med store plastre i panden og kiggede ned på lille Mathis, som bare lå på gulvet og dyttede og brummede og kørte. Om aftenen, når Mathis havde badet og spist sin mad og var ren og mæt og træt, plejede hans mor eller far at læse eventyr. Mathis havde altid været meget glad for eventyr om dyr og små børn, men nu ville han have biler i alle bøger. Han blev sur, når der ingen biler var, og slog på billeder af rare heste, der løb hen ad vejen. Han vendte op og ned på bogen og ledte efter biler i skyerne. Han ville kun se biler. Om morgenen var han først ude af sengen. Han hentede avisen og bladede den hurtigt igennem, til han kom til annoncerne. Der var biler, og Mathis blev i godt humør. Far, som skulle læse avisen, inden han tog afsted, var ikke så glad. Det var meget svært at få Mathis væk fra avisen. Han var tung og stærk, og avisen blev altid revet i en hel masse stykker. En dag, da Mathis havde revet alle biler ud, og avisen ikke var andet end huller, sagde far: "I aften, når jeg kommer hjem, skal jeg lave en bog til dig, som kun handler om biler. Og her har du bogen, som Mathis fik. Drengen med de 100 biler." Der var engang en lille dreng, som havde 100 biler. Når han gemte sig imellem dem, kunne ingen finde ham. Ikke engang hans mor. Hun ledte og ledte, men kunne ikke se ham nogen steder. "Jeg må gå ud i byen og lede efter ham," tænkte hun. "Han er selvfølgelig bare gået ud for at se på biler, uden at få lov." Uden for huset var der parkeret en stor lastbil. Moren gik hen og spurgte chaufføren: "Har du set min lille dreng?" Chaufføren kiggede op på ladet, men der var bare kasser, og i førerhuset var der bare et rat og et sæde. "Der er ingen dreng her," sagde han. Moren sagde tak og gik videre. Uden for bageren holdt der en brødbil. Moren gik hen og spurgte: "Har du set min lille dreng?" "Hvordan ser han ud?" spurgte chaufføren. "Han er lyshåret, og hans øjne er blå som kornblomster," sagde moren. "Han har spildt chokolade på sin trøje, så den er ikke helt ren mere. Og hans blå bukser har store lapper på knæene." Chaufføren rystede på hovedet. Han havde ingen lille dreng set. For en sikkerheds skyld kiggede han ind i brødbilen, men der var kun boller og brød. Moren sagde tak og gik videre. Inde i en gård stod der en hel masse børn og kiggede på skraldevognen. Skraldebøtterne skramlede, når de blev sat op, og bumpede, når de blev taget ned. Moren kiggede på alle børnene. Ingen af dem var hendes lille dreng. Lige udenfor var der et busstoppested. Der stod moren på bussen, betalte sin billet og satte sig ned. "Har der været en lille dreng med bussen ind til byen?" spurgte hun. "En lille en med grå trøje og lappede bukser?" "Næh," sagde chaufføren. "Jeg har da ikke set nogen dreng, der så sådan ud." Det var godt, tænkte moren, for drengen havde ikke fået lov til at tage ind til byen alene. Hvor mon han var? Hun kiggede ud af vinduet. Se, der var gået ild i et skur nede ved havnen. Det brændte med høje flammer, og store røgskyer kvalmede op mod himlen. Brandbilernes sirener lød nærmere og nærmere. "Her må jeg hellere stå af," tænkte moren. "Hvis brandbilerne kom hertil, så er min dreng nok i nærheden." Men selvom der kom 3 store brandbiler med hylende sirener, dukkede hendes dreng ikke op. En brandmand forstuede sin fod, da han hoppede ned fra et vindue. Ambulancen kom og kørte ham på sygehuset. "Men det er jo forfærdeligt," tænkte moren. "Her står jeg og kigger på ildebrand, og min dreng er stadigvæk borte. Han er måske kommet hjem, mens jeg har løbet rundt og ledt efter ham." Moren blev nødt til at tage en taxa hjem, så det kunne gå rigtig stærkt.
Da hun kom ind i entréen, hørte hun en svag brummen fra barneværelset. Hun lukkede døren op, og der lå hendes dreng på gulvet og legede med en bil. Hvor har du været henne, spurgte drengen. Jeg, sagde moren. Jeg har løbet den halve by rundt for at lede efter dig. Hvor har du været, må jeg spørge. Du må holde op med sådan at gemme dig for mig. Jeg gemmer mig da ikke, men mine biler, de er slemme til at gemme både sig selv og mig. Før, da du ledte efter mig, og jeg sad her og legede, gemte de mig. Sådan. Hjælp! Nu er han blevet væk igen, råbte moren. Men så vinkede drengen ind mellem de 100 biler, og så fik hun øje på ham. Gør det nu ikke mere, bad moren. Du ved, at mødre bliver så urolige, når børnene gemmer sig. Men det er jo ikke mig, sagde drengen. Se nu her, nu har mine 8 uartige blå biler gemt sig. Og mor, der er 10 grønne biler, som er stukket af og gemt sig ude i skoven. Og hvor er min lille røde sportsvogn blevet af? Sikke nogle besværlige biler, du har, sagde moren. Så skulle du bare se, hvordan det gik, da jeg havde 7 biler med i cirkus, sagde drengen. Alle 7 gemte sig. Jeg måtte lede mellem klovner og akrobater og kameler og tiger, inden jeg fik fat i dem. Men bliver du da aldrig træt af dine biler, når de sådan gemmer sig for dig, spurgte moren. Nej, sagde drengen. Mine biler er også tit mægtig flinke. De tager mig med på lange rejser. Vi har været i Afrika og hilset på løver og elefanter og giraffer. I tirsdags tog vi en tur til Nordpolen. Vi så mange isbjørne og sæler, og langt ude på havet tror jeg, at der var en hval. Du må invitere far og mig med en gang, sagde moren. Men kom nu, vi skal have aftensmad. Og drengen kørte alle sine biler ud i køkkenet. Han kunne ikke engang undvære dem, mens han spiste. Det kunne samtidig være lidt svært at få øje på frikadellerne og kartoflerne mellem alle bilerne. Men bare man ikke tog fejl og lagde spegepølse på en bil i stedet for på et stykke brød, gik det meget godt alt sammen. Drengen og hans mor tog af bordet, da de havde spist færdig. Moren tog maden ud, og drengen tog bilerne ud. Og så gik han ind på sit værelse og parkerede dem for natten. De kom alle sammen til at stå under sengen. Nu må I ikke gemme jer, sagde drengen. Jeg ved, at I er 99 nu, men i morgen, når jeg vågner, er den røde sportsvogn nok kommet tilbage, og så er I 100 igen. Godnat med jer, og sov godt. Ja, sådan endte den bog, som Mathis fik af sin far. Mathis ville også have 100 biler, ligesom drengen i bogen. Det fik han ikke. Men han fik lov at beholde sin traktor og sin lastbil og sine 8 små biler i sengen, til han faldt i søvn. I favnen havde han bogen om drengen med de 100 biler. Da Mathis var faldet i søvn, tog hans mor traktoren, lastbilen og de 8 små biler væk, for han ikke skulle komme noget til med dem. Men bogen, den knugede han ind til sig, for når solen vækkede ham om morgenen, så ville han kigge i den og tælle alle de 100 biler en gang til.